deathmatch. Be advised, Black Ops are in the AO. Friendly UAV inbound. Threat neutralized. Care package inbound. Ruin down. Guardian deployed. In my sights. Snack. Deep. Outrider KIA. Friendly UAV inbound. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile HCXD in your AO. Friendly counter UAV inbound. Friendly care package incoming. Rolling Thunder deployed. That's a kill. Be advised, hostile care package overhead. Okay. Ikke så meget. Kan du hjælpe mig med noget? Hostile RAMS deploy ship overhead. Okay. Okay. Kan du forklare mig noget? Det er min Hunter er i level 19, og den, selvom den er fuld XP, siger den ikke level. Hvorfor? Ja, den stiger ikke til level 20, selvom den har fuld XP, og den får mere XP hele tiden. Så stiger den ikke.
Jeg kigger på den, der står, at den skal have 3.577 XP. Den har 6.688 på sig. Hey, Hey? gamer I bare? Ja. Hvad? Jeg Pokémon? Ja, jeg spiller Pokémon lige nu. Fire rate down. Jeg er pisse dårlig til det, så... Det er ikke særlig sjovt. Be advised. Jeg ser på, at du ikke kan tage en kamp. Er det det, du siger? Nej, jeg skulle nok teste dig. Mit højeste level det er 21. Og det er også min eneste. Okay, det æder mig ikke særlig meget. Nej, men jeg er ikke særlig god til det. Jeg er kun klaret første batch. Ja, jeg har klaret de 3 først. Jeg skal nok dræbe dig, hvis det er, vi spiller. Okay, du er udfordret mig bare. Jeg knækker langen på dig, jeg drejer det helt rundt på dig, mand. Se. Dog ikke. Dog ikke. Det er virkelig svært ved at se. Ske. Hallo, er fan? Hvad? Nej, det er ikke til jer, det er fordi jeg sidder og skyper med hinanden. Nå, hvad for en starter Pokémon valgte du? Jeg tror... Friendly counter UAV inbound. Er du stille? Friendly care package Jeg tror incoming. ikke, jeg tog Charmander. Den der Ilen. Friendly Okay. UAV inbound. Hvorfor? Det er den bedste af dem. Det er ikke det bedste af dem. På den måde. De er alle sammen gode, men All de er alle sammen gode. Jeg kan bare godt lide Charmander, men jeg valgte ikke Charmander. Jeg skulle være den eneste, der ikke... jeg skulle være den eneste, der havde Bulbasaur. Jeg var i stand med at vælge Bulbasaur, men Charmander, det var også ham, jeg valgte i alle No mine andre. medals for second place. Har du fået noget at spise siden i går, eller er du Hostile stadigvæk lightning sulten? strike targeting Man kan ikke starte forfra, vel? Jo, det kan man godt. Kan man Jeg kunne godt. Det er jeg cool. men det? Jeg blev bare, hvad den hedder, reset. Battle available. Så reset, hvordan du gjort det? Det ved jeg ikke. Care package Så på en eller anden dum måde, så trykkede jeg bare på alt muligt fuck. Hostile lightning strike inbound. Hostile UAV above. Friendly lightning strike. Ja, okay, men... Kommer du ikke lige på WoW og hjælper med noget, så Tim? Nok. Men vi snakker stadigvæk pæredansk. They were Så no er vi jo match en del for af us. Danmark, ikke? Mission successful. Det er Headed to det samfund. Exfil. Drinks are on me. Åh, det er klart. Og skulle vi tage en Pokémon-kamp nu bare? Ja, jeg skal lige være færdig med den her Pokémon-kamp først. Jeg er One Pokémon og dig enemy nogensinde. incoming. Okay, så siger vi det. Nej, det er ikke til dig, det er til dig. Skal der Bulbasaur imellem dig? 19. Jeg troede dig i går. Dårligt. Jeg er 14. Ham der er 19. Han er fætter. Det er sjovt. Tror du ikke på det? Bare fordi han hedder Nat, og jeg hedder Tim. Hej, hvem spiller I? Hvad er det for nogle tumper, du snakker med? Hey, sådan der skal du ikke tale til min mor. Nå, okay. Det er fordi hun laver et eller andet svoglet stemme. Sådan anden. Ja, han er en tumpe. Jeg kalder det en tumpe.